Ark Raiders er en kæmpe succes. Embark Studios og Nexon har annonceret, at Ark Raiders siden lanceringen den 30. oktober har solgt over 4 millioner eksemplarer, hvilket er imponerende for en ny IP i en nichepræget multiplayer/extraction genre. Allerede i første uge estimeres det, at spillet solgte 2,5 millioner enheder, og på tværs af platform har der været over 700.000 samtidige spillere med Steam som den største bidragsyder, og modtager meget positiv feedback med 89% positive anmeldelser på Steam og en metascore på 86. Det er altså en helt vildt flot start, men udvikleren har ikke tænkt sig at stoppe der. Den første store post-launch opdatering Northline er lanceret i dag den 13. november. Den kommer med et helt nyt map og et community event, der hedder Breaking New Ground, hvor Raiders skal samarbejde for at unlock det nye map. De er i gang med at planlægge en masse nyt indhold og har lavet et roadmap, hvor der blandt andet er det nye kort Stellamontes, nye fjender, Matriarch og Shredder, samt nye våben og Ark-maskiner. Udover det har Embark Studios reageret på spillerfeedback med opdateringer, der introducerer duo-matchmaking og lavere priser på kosmetiske genstande. Raider Decks gameplay-elementer bliver tilgængelige tidligere, og der kommer flere gratis decks, mens premium-versionerne fortsat kommer til at fokusere på kosmetiske genstande. Spillet har haft så stor en popularitet, at der faktisk også er begyndt en sort børs for blueprints, som kan bruges til at opgradere våben og udstyr i spillet. Man kan finde genstandene på nettet, og nogle af priserne er helt absurde og faktisk dyrere end selve spillets pris. Indtil videre har Embark Studios ikke kommenteret officielt på den her uofficielle handel endnu. Med over 4 millioner solgte eksemplarer, 100.000 af samtidige spillere og kontinuerlige opdateringer cementerer Ark Raiders sin position som en stor succes for Embark Studios efter The Finals. Jeg er personligt helt vild med spillet derhjemme, men spørgsmålet er, om du er draget til overfladen efter godt loot, og fortæl os alt om det i kommentarsporet, hvis du er.